Vendespil er et interaktivt læremiddel. Det er udviklet til brug på interaktive tavler og afvikles over internettet. Værktøjet kan bruges til at oprette egne vendespil. Gennem vendespil kan du deltage i de vendespil, som dine lærere eller dine kammerater laver. Du kan også oprette egne vendespil med mere end 2 brikker. Du kan integrere billeder, talesyntese, lyd og video. Gå nu ind på spilbyggeren.dk og klik på Start. Vælg Unilogin. Indtast brugernavn og adgangskode. Her har du menuen med funktioner, mine vendespil, vendespil delt med mig, vendespil jeg kan anvende, opret, redigere, slet, afprøve vendespil, kopiere vendespil, rettigheder, egenskaber for vendespil og hjælp. Vi opretter nu et nyt vendespil. Vi giver det en titel, kalder det for ordpar med billeder, indtaste søgeord, ordpar indskoling skriver vi her. Vi finder et billede til at illustrere vendespillet, finder mappen med billeder, skriver en kort infotekst om spillet. I fanebladet Spildesign har vi mulighed for at lave forskellige indstillinger, spiltype, antal brikker og vendemåder. Under Layout har vi mulighed for at indsætte et billede, for eksempel som bagsiden af brikken. Vi opretter vendespillet. Vi dobbeltklikker på det oprettede vendespil og er nu klar til at indsætte et nyt stik. Vi klikker på Indsæt medie. Vi vil indsætte et billede. Her indsættes en bi. Vi indsætter nu teksten til talesyntesen, skriver bi, for at få læst det ord op, når man klikker på brikken. Vi finder makkeren til dette stik, vælger honning, åbner Indsæt tekst til talesyntese, skriver det, der skal oplæses her, klikker på Gem, og vi har nu det første stik. Vi fortsætter sådan med flere stik. Når vi er færdige med spillet, markerer vi det oprettede spil, klikker på øjet for at afvikle spillet. Brikkerne, der er oprettet, kommer nu ind med bagsiden opad, og vi kan starte spillet. Her kan vi spille 4, men jeg spiller her med mig selv. Svar ja til at starte spillet. Bil. Toyota. 3. Lego. Mælk. Når du er færdig med spillet, kan du enten starte et nyt spil eller tilføje nye spillere. Her har vi highscore-listen, hvor man kan se resultaterne. Du har også mulighed for at udskrive resultatet. God fornøjelse. Vendespillet på spilbyggeren.dk er produceret af Programdatoteket med støtte fra Undervisningsministeriets tips- og lottomidler.